Der war Ham. Nein, der war Henne. Du erinnerst Wali. Nein, der den Skull. Ja, men de dine tallerkener. Men du skubbede til dem. Det var dem begge, der skubbede og drak i blændene. Og så vi... Måske var det os begge. I to burde skamme jer. Vi skammer os. Jeg siger undskyld. Også mig. Undskyld. Du er virkelig ked af det, så ryd op i dette råd. Ja. Undskyld. Godt. Godt. Tak, min ven. Det var så lidt.